står vi på boldbanen. Og ja, lidt væk fra cykelstien. Og så, kan du sige det? Dygtig. Tjek. Dygtig på det. Det kan være, vi skal stå og slå kritik. Dygtig. Tjek. Dygtig. Lilla. Tjek. Dygtig. Tjek. Hov, kom du lige op i det gule felt. Der er også en lille hund. Det kan være, vi skal gå videre. Kom, Villa. Villa, kom skat. Dygtig. Dygtig. Og du er så dygtig, Villa. Det var godt. Så, sit. Tjek. Villa. Tjek. Tjek. Dygtig. Dygtig. Kom, Lilla. Nej, hvor er du så dygtig, skat. Ja, du lige op. Ja, laver vi energien. Kom, skat. Villa. Rolig nu. Rolig nu. Villa. Kan du sige det? Er det den anden hund? Der er en hund, der løber og leger. Kan du sige det? Dygtig, Villa. Skal jeg lægge en godbid frem? Ja, jeg ved det godt. Tjek. Dygtig skat. Så siger vi, det var det. Så siger vi, det var det. Kom, Villa. Villa. Og Villa. Skal vi have nogle gode bier? Se, værsgo. Måske ikke så lækkert lige der, men det er altså fint nok. Det var godt, skat. Dygtig, Villa. Dygtig putte. Kom.